alle sammen og velkommen til den her unboxing af goodieboxen for august måned 2017. Og den her box den kom ind ad døren i dag, tidlig her i morges. Til dem af jer, som ikke ved, hvad goodiebox det er, så er det et beauty abonnement, hvor du betaler 169 kroner om måneden, og det er så inklusiv fragt. Og så får du så tilsendt nogle forskellige produkter. Det kan være hudplejeprodukter, makeup-produkter og hårplejeprodukter, som kan være i den her boks. Og boksen den bliver sendt afsted med sådan en firkantet hvid boks, hvor der står goodiebox på. Ja, så jeg tænker egentlig bare, at vi går i gang med at åbne den her goodiebox og ser, hvad der er af lækre ting den her måned. Jeg er mega excited, som jeg er hver eneste måned, når jeg modtager min goodiebox. Så lad os bare komme i gang. Så er det tid til at se, om boksen ser anderledes ud den her måned. Nogle gange, altså hovedsageligt så er goodieboxene helt sorte, hvor der så goodiebox på. Men så andre gange så er det nogle forskellige farver og forskellige designs. Den her måned er boksen ikke sort, kan jeg afsløre allerede nu. Den er, den er lyserød, eller sådan lyserød, lidt rosafarvet i det. Og så er der sådan noget så rigtig flot mønster, sådan lidt bladmønster, sådan ser meget ferieagtigt ud. Og så står der The Members Box. Så ud fra navnet, så vil jeg gætte mig frem til måske, det ved jeg ikke, måske nogle favoritter eller sådan noget for medlemmerne. Det ved jeg ikke, det tør jeg slet ikke at gætte på. Men den ser sådan her ud den her måned, og den er rigtig flot. Virkelig flot. Jeg er helt vild med den. Helt vild med den. Og jeg gemmer altid, altså alle de goodieboxer jeg har fået, jeg gemmer altid boksen, fordi jeg kan bruge det til gaver. Altså til at pakke gaver ind. Jeg bruger de fleste af boksene til at opbevare forskellige ting, sådan kosmetik og sådan nogle ting. Og så er de også bare mega cute, så altså man har jo slet ikke lyst til at så skille sig af med de her bokse. Lad os åbne den her boks og se, hvad der gemmer sig inde i. Så det ser sådan her ud indeni. Og den her brochure, den ser lidt anderledes ud den her måned, synes jeg. Men temaet er The Members Box. Og okay, så er der så billeder af forskellige medlemmer, som har været medlem af Goodiebox. Der står for eksempel, der er en, der hedder Asti, eller Asti. Jeg ved ikke rigtig, hvordan man udtaler det, men hun har været medlem i 5 år. Og så den næste i 2 år, og i 4 måneder, og i 4 år. Det er jo mega sødt og meget betænksomt af Goodiebox og at vælge at sætte deres medlemmer på selve den her brochure her. Det er egentlig helt vildt god sådan communication mellem medlemmerne og Goodiebox. Altså de er så med til at så sammensætte den her boks, og de er så kommet med deres egne tips, hvordan de gerne vil bruge den her boks. Det er faktisk en helt vildt god idé. Altså jeg kan rigtig godt lide det der med, at Goodiebox de har meget god kommunikation mellem Goodiebox medlemmerne og Goodiebox, sådan så det ikke føles som om, at Goodiebox bare er en virksomhed, som sender beautyprodukter ud, men at vi sådan er sådan en... Altså jeg føler lidt, at vi er sådan lidt en gruppe eller sådan noget. Det føler jeg virkelig, at vi er. Og som jeg er begyndt på, så læser jeg ikke den her brochure, før jeg har åbnet den her Goodiebox og set, hvad der er i den her boks. Men så hen ad vejen, så tager jeg den her frem, og så kigger på udsalgsprisen og hvad produktet det gør. Så lad os åbne den her Goodiebox og se, hvad der er. Hold da op, der er faktisk ret mange produkter i. Ellers så ligner det bare, at der er mange produkter i, fordi at stort set alle produkterne er pakket ind i sådan en rigtig fin emballage. Lad os starte med det første produkt, som jeg tager op. Og det er et produkt fra Imide Makeup, som vi faktisk også har fået ret mange produkter af, føler jeg. Og det er en Active Eye Light Corrector.
og det er en anti-age. Så ja, den minimerer sådan sorte render, eller mørkerender hedder det. Immediate Eyelight kan bruges uanset din hudtone til at lysne mørke rande, eller blot som pleje til det sarte område omkring øjnene. Okay, og hvis din hud er lys, kan du med fordel bruge den som concealer. Og hvis du har mørkere hud, kan du bruge den til at lysne under foundation eller pudder. Så det er sådan den går ind og plejer faktisk også huden, fordi hvis den kan reducere de her mørke render under ens øjne, plus at det kan fungere som en concealer. Så det lyder jo faktisk helt vildt genialt. Glæder mig mega meget til at prøve den her. Vi læste slet ikke, hvad udsalgsprisen for den her den er. Den koster 190 kroner ude i butikkerne, og det er en full size. Og der er 12 ml i den her lille søde emballage. Så det var det første produkt, og lad os komme videre til det næste. Det næste produkt, det er et produkt fra Ole Henriksen. Og jeg har aldrig nogensinde prøvet nogen af Ole Henriksens produkter, men jeg føler bare, at jeg ser dem over det hele, og har altid haft lyst til at prøve det, så det er jo virkelig lækkert at få det med i goodiebox. Men det her, det er en Balance Reduces Oil and Purifies Pores. Så det er til olieret og kombineret hud, så den skal kontrollere ens olieret hud. Så, okay, den ser sådan her ud inde i emballagen, og der er 30 ml i. Så ja, og lad os læse lidt mere om det her produkt, og hvad produktet koster ude i butikkerne. Så det er en face cleanser, sådan en oil control cleanser. Cleanseren renser i dybden med det særlige Green Fusion Complex og glykolsyre, hvorefter din hydrator matterer og har en reducerende effekt på hudens porer. Så ja, den går faktisk ind og gør din hud mat, og kontrollerer olien i din hud. Og det lyder faktisk som et produkt, som jeg godt kunne trænge til, fordi at min hud er rigtig, rigtig olieret. Og jeg er faktisk i gang med at prøve nogle produkter fra The Body Shop, og det går faktisk okay. Denne her koster 385 kroner for 50 ml. Glæder mig helt vildt til at prøve den her, og så se om det er noget, som gør noget for min hud, eller ikke. Så til det næste produkt, og det er også et produkt fra Ole Henriksen, og det er en Balance Reduces Oil and Appearance of Pores, og det er en Oil Control Hydrator. Den her, den er meget, meget lille. Den ser sådan her ud, men den ligner meget den anden, bare en meget, meget mini udgave. Og der er kun 7 ml i denne her. Og lad os lige læse, hvad den her den gør. Okay, det er fordi, at den tekst, jeg læste op med den her, som var produktet før, den lille her, det var faktisk også om det her produkt. Det er fordi, de står nemlig sammen. Jeg tror derfor, jeg blev lidt forvirret. De står nemlig sammen her. Så det her, den store her, det er en cleanser, som man bruger. Og den her lille en, det er den her hydrator, som man bruger bagefter. Og den er også til at kontrollere den her olie, som man har i ansigtet. Og det er også den, der går ind og gør din hud mat. Og udsalgsprisen for den her, det er 195 kroner for 147 ml. Og der er kun 7 ml i denne her. Det næste produkt, der er i den her goodiebox, det er et produkt fra Nails Inc. Og vi har også fået nejlak fra det her mærke før, fra goodiebox. Og det er nail treatment. Okay, lad os lige læse lidt om den her. Den ser faktisk rigtig spændende ud, fordi det ligner ikke rigtig en nejlak, men det ligner mere sådan en, der skal pleje neglen. Der står: denne topcoat fra Nails Inc. giver ekstra glans til din nejlak og får den til at holde længere, og så tørrer den hurtigt, så du kan komme ud i sommervejret i en fart. Brug denne topcoat som det allersidste i din neglerutine. Okay, så det er faktisk en topcoat, som man propper på neglene til allersidst, når du har
når du har lakeret din negle med farve og med base coat, så kan du bruge den her on top. Og det er jo rigtig lækkert. Jeg kan godt lide top coats og base coats for den sags skyld, fordi jeg føler virkelig, den gør meget for mine negle. Det er en full size, og den koster 145 ude i butikkerne. Ej, det er altså nogle mega lækre produkter, der er i den her goodiebox indtil videre, synes jeg. Det næste produkt, det er et produkt fra Pixi by Petra. Og det er en multi-balm cheek and lip, så det er sådan en 2-in-1 product. Og den her hedder Baby Petal. Det er en full size, og den koster 145 ude i butikkerne. Så vi kan få den ud. Sådan der. Okay, den er ret stor, synes jeg faktisk. Men den ser sådan her ud. Et meget fint design. Og så står der navnet her i bunden. Og så ser den sådan her ud udenpå, eller indeni hedder det. Så det er sådan en rund applikator tingeling-agtig. Og den lugter egentlig bare af sådan noget bivoks, eller sådan noget voks-agtigt. Og så kan man så skrue op og ned ved at dreje på den her. Og farven ser rigtig dejlig naturlig ud, og det kan jeg rigtig godt lide, at det ikke er too much. Lad os lige læse lidt mere om denne her. En full size, og den koster 110 kroner ude i butikkerne for den her. Du kan faktisk også bruge den på øjnene, og så kan man bruge den på læberne og på kinderne. Så det er sådan et multiprodukt, og det kan jeg faktisk rigtig godt lide. Lad os lige sådan lave sådan et swatchy. Altså, jeg synes, at hvis man laver et swipe, så er den lidt... altså, man kan godt se farven, men den er ikke så intens. Så hvis man gerne vil have den rigtig intens, så kan man sådan bygge flere lag op. Den nederste, det er et swipe, og på den øverste, der er 2 swipes. Eller 3, tror jeg faktisk, jeg kom til at lave. Og det er en dejlig naturlig farve, sådan lidt lyserød, lidt rosefarvet også i det. Så den kan faktisk rigtig, rigtig gå til sådan et hverdagslook for mig i hvert fald. Og jeg er allermest til de der naturlige farver. Og jeg ved godt, at jeg har sådan meget skrigende neglelak på i dag, og en meget sådan udfordrende læbestift på i dag. Men jeg kan godt lide, men det er meget sjældent, at jeg tager sådan en her læbestift på. Altså, jeg går ikke ud med sådan en læbestift. Det gør jeg ikke, men jeg kan godt lide at have det på til mine videoer. Men den her til gengæld kan jeg bruge til hverdagen, og når jeg skal på arbejde og sådan nogle ting. Så det er jo rigtig, rigtig lækkert. Den er jeg mega glad for også. Jeg ser, hvad det næste produkt er. Ej, den her, den er virkelig, virkelig, virkelig flot. Det er en eyelash curler, og det er fra The Vintage Cosmetic. Og bare emballagen og designet på denne her eyelash curler er helt vild. Altså, den er smuk at se på, og det er sådan en rød-guld farve, som den har. Og så står der sådan en beskrivelse bagpå, hvordan man gør. Og den ser sådan her ud, når man har taget den ud af emballagen. Den føles rigtig lækker og som virkelig god kvalitet, og det føles ikke som noget, som bare går fra hinanden, eller falder fra hinanden sådan lige pludselig. Og så sidder der allerede sådan en gummidut indeni, og så har du 2 ekstra her ved siden af. Så det er jo rigtig dejligt, fordi nogle gange så kan der jo godt komme sådan et hul, eller sådan et, sådan en meget stor fordybning herinde, så det er jo ret lækkert at skifte dem her, så man ikke hele tiden plukker sine øjenvipper ud. Det vil man jo ikke have. Men ja, den ser sådan her ud up close. Virkelig, virkelig, virkelig sød og rigtig, rigtig, rigtig feminin. Og sådan, ja, meget vintage-agtigt, som jeg tror sjovt nok, som de gerne vil have, den skal se ud, siden den også kommer fra The Vintage Cosmetic. Den koster 60 kroner, og det er en full size, sjovt nok, fordi det er en eyelash curler. Jeg tror ikke, man ikke kan få en ikke full size eyelash curler. At man holder den ned i 20 sekunder på hvert øje, og så skulle den bukke vipperne rigtig flot. Så den glæder jeg mig til at prøve at se, om den gør noget virkelig, virkelig godt for mine øjenvipper. Fordi nogle eyelash curler, de fungerer ikke særlig godt. Men jeg glæder mig vildt meget til at prøve den her. Og lad os se, hvad der ellers er i den her boks. Altså, man føler jo bare, at man kan blive ved og ved og ved. Det her, det er en rabatkode, som der er på bagsiden af det her kort.
og det er fra Take Daily, og jeg har faktisk prøvet nogle piller fra Take Daily før. Det er faktisk bare sådan nogle hverdagspiller, som du kan tage. Altså, man går ind på en hjemmeside og udfylder, jeg tror det er et skema eller sådan noget, hvor du så beskriver, eller sådan skal krydse af, om du er træt, eller altså sådan nogle ting, hvordan du har det i din hverdag. Og til sidst så foreslår den så nogle piller, som du kan tage hver dag som supplement. Og den har jeg faktisk været rigtig, rigtig glad for, så ja, en rabatkode. Og til sidst ligger der en fodmaske fra Mikura, eller Mikura. Jeg ved ikke rigtig, hvordan man udtaler det, men det er en fodmaske. Altså, vi har fået en del produkter fra det her mærke før, og jeg har elsket hvert eneste produkt fra det her mærke. Altså, jeg synes, det er helt vildt fantastisk. Det er sådan nogle ansigtsmasker, har vi fået. Sheet mask har vi fået. Helt vildt lækkert. Der står, at du kan tage det på fødderne, og så kan du tage sokker udenpå, og så have det på i 15-20 minutter. Og så skal man behøver ikke at skylle det af, man kan bare massere det ind i fødderne. Så det lyder rigtig, rigtig spændende. Og udsalgsprisen for den her, det er 69 kroner. Og det er faktisk en full size. Så det kan godt være, ja, de sælger dem kun i et par, åbenbart. Det ved jeg ikke. Det kan godt være, at man kan få dem i en pakke, hvor der er flere i. Kender I det, hvor man bare sådan er nået til sådan en vejs ende, og man bare ville ønske, at man kunne blive ved? Men desværre. Men det var dejligt, så længe det varede, og nu glæder jeg mig mega meget til at prøve alle de her mega lækre produkter. Jeg er imponeret. Altså, det elsker bare Goodiebox helt vildt meget. Altså, men ja, det var faktisk det, der var i den her måneds Goodiebox. Og jeg er så surprised. Altså, der er ikke et eneste produkt, hvor jeg tænker, at det her kommer jeg ikke til at prøve. Eller til at bruge, hedder det. Ej, jeg kan slet ikke. Overall, så er jeg mega, mega glad for den her boks. Jeg synes, boksen i sig selv er mega cute. Jeg elsker den. Jeg elsker det design, de har givet den. Eller det her layout. Jeg elsker deres tema, hvor de har indblandet deres medlemmer. Det er mega, mega, mega fedt. Alle de produkter, der er i den her Goodiebox den her måned, elsker det hele. Altså, det er lige en boks for mig, den her. Helt klart. Jeg er så glad for den her boks. En af de bedste bokse, jeg har fået. Og faktisk, altså, Goodiebox har faktisk leveret nogle rigtig, rigtig gode bokse her for tiden. Der var lige en periode, hvor der var 2 bokse lige efter hinanden, hvor jeg nærmest ikke kunne bruge noget, der var inde i. Men her for tiden, de sidste 4 måneder i hvert fald, de har bare været perfekte. Altså, de er i hvert fald perfekte for mig, og hvis du overvejer at abonnere på Goodiebox, så kan jeg helt vildt godt anbefale det. Og jeg har også andre unboxings af Goodiebox, som du kan se på min kanal, hvis du er interesseret. Men ja, det var faktisk det, jeg ville vise jer i dag. Det var den her Goodiebox unboxing, og jeg håber, I nød videoen sammen med mig. Det var rigtig, rigtig hyggeligt, og jeg er helt ked af, at den er slut nu, men jeg glæder mig allerede til den næste Goodiebox kommer ind ad døren. Men ja, tak fordi I så med den her video, og hvis I har lyst, så er I meget velkommen til at følge mig på Instagram og Facebook, som er Daryflavor. Og så er jeg også meget velkommen til at abonnere her på min kanal på YouTube, så vil jeg blive mega, mega glad. Du er også meget velkommen til at komme forbi min blog, som er daryflavor.dk, hvor der vil blive lagt anmeldelser ud, unboxing som denne her, andre hyggevideoer som opskrifter osv. Og så er der faktisk ikke så meget andet at sige, end at vi ses i min næste video. Hej hej!